Jeg har fået besked på, at jeg skal lave en kyllingeburger. Så det prøver jeg. Kylling, filet, skåret halvt over, så de ikke skal have ret lang tid ind i grillen. Og så har det fået sådan et Tracker Q her, de lige lagt i. Barbecue sauce. Så kommer de ind i en grovbold, der lige bliver smurt med noget mayo. Og så helt simpelt, bare med noget iceberg, snittet helt fint. Og så noget tomat. Så er det klar herinde. Og det er jo vigtigt med sådan en kylling her, det er jo, at det skal være nok, men det skal absolut heller ikke have for meget, fordi tør kylling, der er jo faktisk ikke noget værre end tør kylling. Og så smører jeg bare min bolle med en kang mayo. Tomat. Og så får den lige lidt salt og lidt peber. Det var så bare i omvendt rækkefølge, men det her, det er min udgave af en kyllingeburger lavet på en Tracker grill. Hvis du også synes, den ser god ud, så find opskriften inde på backyardliving.dk. Ej, det er faktisk ikke helt tosset. Det er ikke helt dumt.